Rigtig hjertelig velkommen, mine damer og herrer, til Revymuseet. Flyv højt, flyv over bjerg og dal, fortæl dig selv, du slet ikke bor på denne tosset jord. Kai Normann, han bliver født den 11. april år 1900 og vokser op i København. Han bliver oprindeligt bankuddannet. Hvor er det lunt i nat? Det er svært at få sagt farvel, når natten selv er fuld af stemning. Jeg sidder